Okay, så er vi klar. En hurtig omstart. Alle er enige. Okay, så den her der. Hvor lang tid kommer du til at lade en gang? Okay, nu er jeg overhovedet ikke klar. Nej, du vil så ikke høre. Jeg har ventet på jer, så kan jeg videre. Lidt mindre dansen, den er her for god. Nu er det for sjovt. Jeg var på få hende i kontakt. Ja, altså jeg kan tilbage. Ej, helvede. Det er ikke helt derfor. Ah, det er godt. Jamen, jeg er totalt nummer stokket, så det kan lige så være. Jeg er bare totalt. I hate you, guys. Jeg vil godt høre en pille så meget vildt. Jeg vil også gerne optage anden løb. Kom. Rigtom på blå, sus på rød, jakke på grøn, akage på gul. Og jeg skal ind og ryge. Jeg skal på den ryge. Jamen, det er brødre, den har sådan
Ej, Susanne, hun er meget foran nu. Ja, det er du kommer så meget, når du sørger, så bliver du ikke hele tiden. I don't have a feeling. You don't have a feeling. Så er det en jakke på blå, kastanje på rød, og så er man på gul. Det var godt nok tæt på lige. Ja, jeg ser dig.
Jeg er blå, kastanje rød, akacie grøn, Thomas gul.